Hej, jeg hedder Neil Mackie, og jeg er kundecenterspecialist hos Norlys. Norlys er et dansk forsyningsselskab, der leverer el og internet til 1 million husstande. Vi valgte et samarbejde med Intramanager, fordi de var lokale, og de er innovative, og ikke mindst så har de et rigtig højt serviceniveau. Intramanager er utrolig nemt at finde ud af, og meget intuitivt at navigere rundt i. Og det gør det utrolig nemt at få ganske få minutter egentlig at sætte et board op, hvor det før kunne tage os rigtig lang tid. Vores ambition ved Norlys er, at vi kan bruge boardsystemet til at skabe en indlærings- og informationskultur ude i de lokale afdelinger. Boards skaber den værdi for Norlys, at vi rent faktisk kan vise og visualisere rigtig meget af vores data ude hos vores medarbejdere. Hvor før der skulle vi sende en Excel-fil eller på anden måde kommunikere det ud. Her der kan vi gøre det via vores skærm. Vi er utrolig hurtigt kommet i gang med at anvende boards nemt og intuitivt, og det tager os kun ganske få sekunder egentlig at få sat et ganske fantastisk board op og publiceret det ud til vores slutbrugere. Vi er kommet rigtig godt i gang med samarbejdet med Intramanager, og allerede nu kan vi se, at vi får rigtig meget udnytte ud af vores skærme. Vi kan lige pludselig begynde at skabe et aktivt indlærings- og informationskultur end det, som vi tidligere havde. Det bedste ved Intramanager Board er, at vi kan stole på, at har vi et problem, jamen, så kan vi ringe, og vi kan skrive. Jeg kan sagtens anbefale Intramanager til andre. Jeg ved, at når jeg ringer til deres support, så kan jeg få en hurtig og nem betjening. Og jeg ved også, at jeg kan få mit problem eller udfordring løst, enten samme dag eller dagen efter.